Det ene anlæg er på vej ud, og det andet er på vej ind. Ja, der er travlt på den gamle herregård. Da vi startede med det her, der var jo naturgassen, der var inde, så i dag kan man sige, der har vi faktisk 4 naturgasfyr, som er placeret rundt på den store gård. Herregårdens naturgasfyr kører på højtryk, og varmeregningen er stor. For stor. Men forvalteren Olav Madsen har en plan. Når Frederikshavn de gerne vil være energiby, kunne man så have den første herregård i Danmark, der var helt fri af fossile brændstoffer, så kunne det virkelig være en fjerde i hatten. Knivholt har indledt et samarbejde med energibyen Frederikshavn og den lokale virksomhed Green Source, som er ekspert i jordvarme. I energibyens prospekt, der står faktisk, at de skal etablere et demonstratorium. Og herude, der bliver den fordel, kan man sige, at vi kan se det i en skala 1:1. Herregårdens 4 naturgasfyr skal skiftes ud med jordvarme, vindenergi, søvarme og solceller. Vi synes, der er en god signalværdi i at sætte solceller på, så folk kan se, her vil vi gerne noget andet. Og så skal de gamle massive vægge isoleres. Det sker i et tæt samarbejde med kursister fra EUC Nord. Det er faktisk et nyt produkt, som bliver introduceret i den her ende af landet. Det er faktisk ikke mere end år siden, det kom til Danmark. Og forskellen fra det her, så de produkter, der var frem tidligere, det er åndbart. Stuehuset på Knivholt skal fremover opvarmes med jordvarme. Det, der går op til her, det er vores første anlæg med jordvarme. Og de her kraftige slanger, de går så ind der på den tilstødende mark her, der er faktisk gravet 1500 meter slange ned. 3 store varmepumper skal kobles til jordvarmeanlægget. Pumperne skal køre på vedvarende energi fra en ny vindmølle. Det er som en, der placeres så tæt på Hjørringvej som muligt. Også fordi, at det er derude, der kommer mest vind, og man skal sige, det er også en kolossal signalværdi i det. Brugen af vedvarende energi er slet ikke noget nyt på Knivholt. I gamle dage stod der faktisk en vindmølle på herregården. Den gamle vindmølle stod faktisk, der var på gårdspladsen, og der var et mejeri på det tidspunkt. Dengang lavede man jo altid møllerne lige, hvor man havde forbruget af strøm.